Som et led i Ishøj Miljøfestival var der åben hus på Thorsbro Vandværk i tirsdags. På trods af sin alder, ca. 100 år, fungerer værket stadigvæk og leverer vand til Ishøj og andre kommuner. Ja, selv Carlsberg får vand fra Thorsbro. Men ved siden af at være et producerende vandværk, er det også et museum. Der er en museumsforening, som holder de gamle maskiner i drift og viser værket frem et par gange om året. Thorsbro Vandværk blev anlagt i årene fra 1907-1908. Værket er tegnet af arkitekten Andreas Fussing. En repræsentant fra Museumsforeningen, som altså hjælper til med at bevare værket, viste rundt og fortalte i forhallen om, hvordan vandet blev pumpet op fra undergrunden og bragt videre i systemet. Til værket hørte oprindeligt to motorer til at producere strøm, som Nesa dengang ikke forsynede værket med. Motoren til at producere strøm var placeret her, hvor guiden står. I den anden del af hallen har man stillet en motor op, som skal illudere de motorer, som ikke findes mere. Dieselmotorerne i den anden side af værket er fra 1932 og kørte indtil denne del af værket blev lukket i 1985. Der tager man havvand ind, og så bruger man det til at køle mod. De oprindelige fra 1910 havde ikke nær den samme maskinkraft. En af dem har oprindeligt stået ind i byen ved Søerne, hvor plantaret i dag ligger. Ja, sådan en motor kørte, så kørte den ca. 250 omdrejninger i minuttet. For at trække maskinerne i gang, skulle der muskelkraft til. Senere hen blev også det automatiseret. Maskinmesteren holdt til i dette rum. Der var ingen telefon på skrivebordet, men derimod en lydisoleret telefonboks bag det. Guiden fortalte, at det var en fordel at sidde med TV-programmet i hånden, når man var på vagt. For når der for eksempel var pause i fodboldkampen, steg vandforbruget dramatisk. Vandforbruget stigen og falden kunne aflæses på denne måler. Guiden kunne fortælle, at Ishøjs drikkevand er rent nok, bortset fra at man fra tid til anden tilsætter klor af hensyn til bakteriefaren. Da Ishøj ligger tættere ved Thorsbro Vandværk, er klorsmagen tydeligere i Ishøj end i København. Thorsbro Vandværk fjernstyres i dag fra Regnemark Vandværk ved Borup. Niels Melgaard, som er formand for Museumsforeningen, fortalte, at man på Thorsbro Vandværk arbejder med vand og miljø, og der også i fremtiden har planer om at lave nogle aktiviteter, som kunne være målrettet skolerne. Den 14. juni kan man se et længere indslag om Thorsbro Vandværk i Foreningsmagasinet.